I dag er vi taget til Strøget i København for at spørge folk, hvad deres holdning er. YOLO! Så var der flæskesteg på menuen, og jeg tænkte, har du ventet en flæskesteg? Jeg var nødt til, jeg kunne kun få flydende ting, og så var vi på stort. Glæd dig til sæson 2 af Oscar på torsdag kl. 18. Men hvor bliver det sendt? Det bliver sendt på YouTube. Swag! Nej, det er ikke swag. Ej, okay. Så det...